Hej, jeg hedder Frida. Jeg hedder Seppa. Jeg hedder Karoline. Og vi vil i dag læse det brev op, som vi skulle have fået som opgave at skrive til vores børnebørn, som kommer ned den der. Til skabet. Ja. Kære børnebørn, i Danmark i dag har vi det godt. Danmark er det mest fredeligste land i verden. Vi går næsten alle sammen i skole, vi bruger bøger og computer, hvad må I har. Vi blev født uden nær så meget elektronik, som vi har her i dag. Du blev 14 år af det sket. Indmål, hvor man det så kan ske på 60 år, hvordan et år i yes, tid findes iPhone stadig. Næsten alle har iPhone i dag. Det er svært at sige, hvordan det er om så mange år. Det er svært at forestille sig, at der kan ske mere. Men hvis vi ser 60 år tilbage her fra 2017, er der sket enormt meget. Vi håber, I har det godt som børn i år 2077, hvor vi nu sidder som gamle. Hej, jeg hedder Otto. Hej, jeg hedder Magnus. Her er en planche om ting, vi tror, man kan huske om 60 år. Vi tror, at Tivoli bliver husket om 60 år, fordi der er mange, der bruger Tivoli og er i Tivoli. Og måske vil Bill Gates blive husket også. Det er ham, der har lavet Microsoft og verdens rigeste mand. Og så har vi en verdenskendt sanger, Justin Bieber, som også vil blive kendt om måske 60 år, jeg ved det ikke. Og så har vi Dab, som blev kendt i 2016, som alle gik rundt og gjorde. Og sushi, som blev populært i vores tid, tror vi også, vi kan huske. Og Donald Trump, som blev præsident i vores tid. Og så strøget, hvor man sådan noget køber ting, tror man også, man kan huske. Og iPhone, som er sådan en af de første gode telefoner. Og hende der, de sociale medier, tror man også, man kan huske, som man bruger på telefonen. Hej. Hej, vi har nu fået som opgave at fortælle, hvad vi tror, der sker med verden om 60 år. Jeg tror måske, at der kunne komme flyvende biler eller sådan noget. Jeg tror, alt kommer til at være elektronisk, og der kommer næsten ikke til at være mere natur tilbage. Ja, jeg tror, det er svært at sige, men måske kommer der et ur, hvor når man snakker sammen, eller et armbåndagtigt, så kan man se hinanden, sådan, at de står der, ligesom i film. Hej hej. Hej hej.